Hej Laura og Karen. Hej Louise. Hej. Jeg er ny i Radikal Ungdom, og jeg har godt tænkt mig at høre lidt om, hvad vi mener på udlænding- og integrationsområdet. Det er jo en af vores mærkesager. Så hvad mener vi egentlig rigtigt om indvandringen? Jamen altså, helt grundlæggende så mener vi jo, at man skal se udlænding i Danmark som en investering. Og det er både på det økonomiske og også på det kulturelle plan. Og på det økonomiske, der kunne man for eksempel lave en mere fleksibel og en mere effektiv green card-ordning, så at danske virksomheder de kunne få lov til at rekruttere de medarbejdere, de nu engang har brug for, som de ikke altid kan finde i Danmark. Derudover så skal man selvfølgelig også anerkende de udlandske uddannelser, der nu er, så at når udlændingen så kommer til Danmark, så kan de tilsvarende finde et arbejde. Men hvad så med dem, som kommer til Danmark af andre grunde end lige at arbejde? Ja, for lige at klargøre, der er faktisk kun 3 årsager til, at man kan få lov til at komme til Danmark og bo. Den første, det er selvfølgelig arbejde. Den anden, det er, hvis du er flygtet, og du har fået asyl i Danmark. Og den tredje, det er, hvis du kommer for at bo her sammen med din familie. Helt grundlæggende, helt basic kan jeg sige, at i Radikal Ungdom er vi meget uenige med den familiesammenføringslovgivning, som VK har lavet. Vi er fortørnet over, at man har et pointsystem og en 24-årsregel, der diskriminerer og som gør det umuligt for familier at bo sammen og have en dagligdag sammen. Det ser vi nemlig som en rettighed i et dansk velfærdssamfund. Men hvad så med flygtningene? Jamen, altså der mener vi jo, at det er en del af Danmarks ansvar at tage imod af nogle af de her flygtninge, som flygter fra deres hjemland. Og det kunne være på grund af tortur, eller krig, eller politisk forfølgelse, eller hvad det nu kan være. Og endnu vigtigere måske, det er, at når de så er kommet til Danmark, så skal de have en værdig behandling. Og det skal gå ud på, at for eksempel de kunne få lov til at arbejde, mens de venter på, at deres sager bliver behandlet, for det tager jo 100 år. Og det kunne også gå ud på, at de skal have nemmere og bedre adgang til psykologhjælp. For der er mange af de her mennesker, der er traumatiseret og har det rigtig, rigtig skidt. Ja. For at opsummere, så mener vi helt grundlæggende, at mangfoldighed og diversitet er et stort plus. Vi ønsker at deltage i et internationalt samfund og tage de goder og de fordele, der er ved det. Hvis de her forskellige emner, vi nu har været inde over, er noget, du er blevet yderligt nysgerrig efter, så skal du altid være velkommen til at komme og prikke os på skulderen. Eller komme med spørgsmål eller kommentarer, både hvis du lige ser os, eller også bare skriv til os på vores fælles e-mail i udvalget, og det er integrationsradikal.ungdom.dk.